er på plads. Vi er klar til Dansk 2000 Guinness 2020 1600 meter. Der låner op, og starten er gået til dagens første hovedløb. Indvendig 3 Tasmania åbner godt, udvendig 6 Ready til de længere ude nummer 8 Cotignac. Imellem heste har vi 5 Oyster 6, udvendigt 7 Mancini 5. Indvendig 1 New Target 2 Shallow 6. 7. Bagerst i feltet nummer 4 Laban her, hvor det er nummer 6 Ready Teddy, der har teten. Ready Teddy fuldt af 8, Cotignac 6 for 8, ned af bagsiden derinde bag ved 3. Nummer 3 Tasmania. Der slikker kanten i ryggen på nummer 6 Ready Teddy. Udvendigt 5 Oyster 6, men de er rigtig tæt samlet. Laban er bagerst, der har et par længder op til Shallow, men må ikke den henter dem lige om lidt. Foran i feltet nummer 6 Ready Teddy, men det er ikke en bane man kan give mange længder i, for de er hurtige i fodskiftene i dag. Og foran 6 Ready Teddy bliver presset af nummer 8 Cotignac nu. Der bag ved 5 Oyster 6 stående også nummer 7 Mancini under Martin Rodriguez indvendig Tasmania gør klar også når hullet det byder sig. Det er fortsat nummer 6 Ready Teddy og Shane Carlson, det er udvendig Cotignac, der nu er fuldt ridende. Cotignac forsøger at gå frem og få kommandoen her på lige banen, men den svarer godt Ready Teddy. 6 Ready Teddy udvendig 8 Cotignac længere ude i banen, nummer 7 Mancini bliver skudt af nu. New Target kommer op i mellemheste. Indvendig 3 Tasmania. Den kunne ikke følge nummer 4 Laban. Bagude 5 Oyster 6 kan heller ikke helt gå derop, ser det ud til. Men den prøver indvendig Tasmania. Prøver sammen med Ready Teddy. 3 Tasmania 6 Ready Teddy. 3 Tasmania 6 Ready Teddy. Hun er ene hoppe i hanekogen. Hun fører ind til stregen. Nummer 3 Tasmania vinder igen for 6 Ready Teddy.